We are coming to compete. Vildbjerg Cup, Europas fjerde største ungdomsturnering. Vi er klar. 650 hold, svarende til 8.500 spillere, besøger hvert år Vildbjerg Cup. Ja, Kasper! Vi kan rigtig godt lide at være her. The facilities are fantastic. I've never seen as many nice pitches. 34 fantastiske baner, som alle er inden for gåafstand. 1.650 kampe og 1.200 frivillige hjælpere. Hvorfor jeg vil hjælpe? Jamen det er da fordi, jeg kan lade være. Det er fantastisk at se de unge mennesker, der stiger op på et sejrspodium. Til daglig er Vildbjerg en lille søvnig landsby i det vestlige Jylland. Her bor 4.000 mennesker. Men hvert år sidst i juli vokser indbyggertallet betydeligt. Knap 20.000 gæster fra Danmark og resten af verden besøger byen til årets sportslige højdepunkt, Vildbjerg Cup. Og hermed har jeg så fornøjelsen at erklære Vildbjerg Cup 2009 for åbnet. De næste 4 dage skal der afvikles 1.650 kampe i de 31 spillerækker. Det gør Vildbjerg Cup til Europas fjerde største fodboldstævne. Men først skal vi møde familien Fransen fra Hurup. Familien består af sønnen Kasper, datteren Line, mor Dorte og far Lars. De vender tilbage til Vildbjerg Cup år efter år. Vi er her jo primært for at se vores børn spille fodbold, men det sociale i det hernede, det betyder også rigtig meget. Familien Fransen fra Hurup bor ligesom 10.000 andre på Vildbjerg Cups egen campingplads. Når man bevæger sig rundt på campingpladsen under Vildbjerg Cup, så får man en eller anden fornemmelse af at være på ferie sydpå. Elin Agergaard er formand for Vildbjerg Cup. Der er en eller anden duft af grill rundt omkring det hele, og folk sidder virkelig og hygger sig. Det er fantastisk at gå en tur rundt. 2.600 campingvogne og telte gør Vildbjerg Cups campingplads til Danmarks største for en stund. Mange klubber vender tilbage år efter år. Det ved campingchef Michael Guldin. Vi vil gerne overrække den her pokal, som skal man sige, tak for, at I er kommet så trofast igennem mange år. Campingpladsen giver jo en mulighed for, at hele familien kan tage afsted til Vildbjerg Cup, sådan at forældre og søskende kan være med til at, og hvis ikke de selv spiller fodbold, være med til at støtte holdet. Og så har de det sociale samvær på campingpladsen, som betyder så rigtig meget for mange klubber. Alle nyder at være her, ellers så ville vi heller ikke være så mange samlet her på et sted. Vildbjerg Cup er i fuld gang. De 8.000 spillere kæmper om medaljer. Det gælder også Kasper og holdkammeraterne fra Hurup. De er i gang med deres anden kamp. Kom nu med fremad, Hurup! Taber de her, er de ude af turneringen. Hvor mange chancer skal I? Stillingen kort før tid, 3-3. Ja, Kasper! Vi var helt vildt heldige. Vi brændte næsten alle vores chancer, men så scorede vi helt vildt mange til sidst. Heldig eller ej, Kasper og Hurup lever fortsat i Vildbjerg Cup. Nu er der aftensmad. Maden spiller en væsentlig rolle under Vildbjerg Cup. Man kører lidt længere på en gang rugbrød, end man gør på franske hotdogs. Når der skal bespises 6.000 mennesker 3 gange om dagen, så skal der temmelig meget logistik til. For det er ikke småting, der sættes til livs under Vildbjerg Cup. 18.000 frikadeller og 400 kilo rockersalat, det er eksempelvis menuen torsdag aften. Mens Kasper spiser aftensmad, hygger Line og holdkammeraterne på skolen, hvor de er indkvarteret. Vildbjerg Cup tilbyder de 8.500 spillere og ledere 14 forskellige indkvarteringssteder. Det omfatter blandt andet skoler, haller og sportscenter. Hej. Jeg vil bare gerne lige vise jer, hvor vi bor. Under Vildbjerg Cup findes der ikke ret mange tomme lokaler eller skoler rundt i hele området. Vi hygger og drikker cola. Det er lidt trangt, men det glider. 90% alt det her hygge og 10% fodbold. Ja, vil vi gerne ind og kigge i Vildbjerg. Sådan Vildbjerg, skal det lyde! Drengene, de er der ikke rigtigt. En ny dag med aktiviteter og fodbold venter i Vildbjerg. Udover fodbolden er der et væld af aktiviteter for de besøgende. I sportscenteret er der fitnessrum og svømmehal, og rundt omkring i byen summer der aktivitet, blandt andet på krammermarkedet. Men krammeren har knap foræret den første bamse væk, før Kasper og holdkammeraterne fra Hurup må forlade Vildbjerg Cup. Det blev til et stort nederlag i den sidste puljekamp. Det er altid surt at tabe, men ja,
Vi skal bare videre. Og videre, det kommer Kasper i Dominus Cup. Alle hold i Vildbjerg Cup er nemlig sikret videre deltagelse efter det indledende puljespil, uanset om man har tabt eller vundet. We are coming to compete. Men hos andre hold lever medaljedrømmene fortsat. Up, down, down. Et udenlandsk hold i Vildbjerg Cup giver altid en ekstra dimension. Det er ekstra kolorit, og de fleste hold synes, det er lidt mere spændende at skulle spille mod et engelsk hold end et dansk hold. Relax, play football. It's easy. The cup in general has offered a lot of things, as well as off the field. It's been good. The players have enjoyed themselves around here. The facilities are fantastic. Move the ball, move the ball, move the ball with quality. With quality, Daniel. I've never seen as many nice pitches, so they've enjoyed themselves the whole way through. The worst thing that's going to happen is you might cry a little bit. So what? This is a man's game. You're going to have to step up. If you're going to get smashed, get smashed. Når vi har udenlandske hold med, så har jeg i alle de år, jeg har været med, tit oplevet, at der sådan set er opstået nogle forbindelser, som man har brugt senere hen. Og det synes jeg er lidt sjovt. It's a pleasure to be here as a team from Africa. We are coming for results, so I think we are to make it. Vi vender tilbage til spillerne fra Uganda. Lines hold er indtil videre ubesejret og er nu klar til den første vind- eller forsvind-kamp. Vi er klar. Hvad skal vi have? Så skal vi have! Kom, vi skal hjem. Nej. Ja, vi tabte 1-0 på hjørne. Der er ikke noget at gøre ved, sådan er fodbold. Lige i det, de måske har tabt en kamp, så bliver de selvfølgelig lidt kede af det og skuffet, men som regel så er det hurtigt glemt, og så hygger de igen. Kan jeg vide, om det tog, det glemmer at komme? Alle de frivillige hjælper er selve grundpillen i alt, der hedder Vildbjerg Cup. Hvorfor jeg vil hjælpe? Ja. Jamen, det er da fordi, jeg kan lade være. Når man tænker på, at Vildbjerg er en by, der har 4.000 indbyggere, så synes jeg, det er ganske fantastisk, at vi har et hjælperstab, der hedder 1.200 frivillige. Det er lige før, man er bange for, at tog glemmer at komme. Jo, men nu kommer det lige om lidt. Jamen, jeg skal bare være her. Og stå i vejen, så der ikke kommer nogen over. Værsgo, så må I godt gå. Det var det. Jeg glæder mig hver gang til hvert tog, der kommer. 4 dage med fodbold i Vildbjerg er overstået. Vinderne er fundet, og drengene fra Uganda, ja, de holdt deres løfte og tog guldet med hjem til Afrika. Vildbjerg Cup glæder sig til at byde deltagere, ledere og forældre velkomne til endnu et Vildbjerg Cup næste sommer. Jeg er helt sikker på, at vi kommer tilbage til næste år, fordi vi kan rigtig godt lide at være her. We've been to several tournaments in the last few years. I've been to about 7 tournaments, and this has to be the best one. I mine øjne er det en succes at have været til Vildbjerg Cup, hvis man tager hjem med en følelse af, at det har været en rigtig god oplevelse.